bog, og den skal jeg forsøge at introducere, og det må jeg gøre ved at komme med en tilståelse. Det er min skyld. Det er ikke gældskrisen i Amerika og krigen i Syrien og alt det, men at den her bog er blevet til, det siger Hanne i hvert fald. Og hvordan det er kommet, er blevet sådan, det kan jeg prøve at ganske kort at afklare for jer. Altså, når jeg har jo med udgivelser af bøger at gøre, og når man arbejder her i galleriet, så har man jo den fornøjelse at arbejde tæt sammen med kunstnerne, og de er ikke alle sammen lige kedelige. Han er jo en dejlig kunstner, vil jeg sige. Og hun kan male, ved jeg ikke. Men altså, hun har ville på et tidspunkt gerne lave en bog, og det har vi sådan næsten i årevis haft diskussioner om frem og tilbage, hvordan det skulle gøres, og på et tidspunkt så havde Rasmus udviklet sådan et koncept med bogudgivelser om kunstnere, at man skulle sådan have indblik i deres daglige liv, og sådan følge den fra morgen til aften og så videre. Og så kunne jeg jo godt forestille mig selv i den rolle, og der er en lille flue på væggen i 14 dage hjemme hos Hanna. Men af en eller anden grund, der faldt den idé ikke i god jord. Og det ved jeg ikke, om det er noget, Hanna og jeg skal snakke om senere. Det tror jeg, det er lige meget, jeg vil ikke vide det. Men det blev ikke til noget med det, så tænkte jeg, hvad gør man så, når dagen ikke vil? Fortæl. Det vil vi gerne med. Der var en prøve sig frem med poesi, og jeg havde også en mistanke om, at mine haiku-digte ville heller ikke falde i god. Så tænkte jeg på, at jeg havde jo mødt Jørgen Vasilevski, som står og filmer der og ser så sød ud. Og det havde jeg mødt et par år før, og det var egentlig en spøjs oplevelse, som jeg også lige vil fortælle, fordi det var i 2007, husker jeg, et eftermiddag, hvor jeg holdt et foredrag herinde i galleriet, og jeg havde lige lavet en oversættelse af en lettisk digter, der hedder Alexander Tjaks. Og sådan 20 minutter før jeg skulle begynde min foredrag og ventede på de første 2-3 gæster, der kom Jørgen og farne på cykel ude fra Ravnebjerg, som ligger ude ved Blommens Lyst, og fortalte, at han ville så forfærdeligt gerne have den bog der, for det havde han lige læst et lille stykke om i avisen, men han havde ikke, det var ikke fordi han ville høre mit foredrag, det havde han ikke tid til. Bogen ville han meget gerne have, og det var jeg da meget benovet over, at han havde cyklet så langt for at få den bog, så jeg selv må forære ham det. Men så har jeg så senere mødt Jørgen og lært ham bedre at kende, og erfart, at han er jo virkelig en digtersjæl. Han kan stort set ikke se en blomst uden, at der kommer poesi fra hans læber. Og han begyndte så også at sende sine digte til mig, og der er jo så det ved Jørgen, han har aldrig før fået udgivet sine digte før her i januar i år, og der må jeg vel også tilstå, at der har jeg på en måde også været fødselshjælper med at finde både midler og forlag og så videre, og få det hele sat op, så det kom til at se ud som en bog. Og den hedder så Ord om landskabet bag ordene, og det blev også en fin bog. Men så da Hanne havde fødselsdag, så sendte jeg så det bogen til Hanne, og så sagde jeg, det her tror jeg, det er ham, der skal skrive digtene i din bog, hvis du kunne tænke dig at få så lave en bog med poesi til. Og så blev Hanna jo forelsket, ikke i manden, men i digtene. Og så lige pludselig så kørte det hele bare på skinner, og så blev det sådan helt præcis, som det skulle være, hvis det skulle være. Og I har jo, hvis ikke jeg allerede har købt bogen, så skal I selvfølgelig gøre det. Den koster jo kun 100 kroner i dag, og det er en absolut dejlig bog. Og for sådan lige at illustrere, hvad det er, jeg mener med, at tingene spiller sammen, så vil jeg da lige læse et par af Jørgens digte, mens I sådan måske kan kigge på Hannas billeder og have dem for jeres indre blik. Jeg starter med titeldigtet
Reb trækker storm, viger ikke noget høres, røvet og væltet om kuld, en sorg rundt om sig selv, tøbrud. Tvivlen nagende, ingen vej tilbage, det gjorte var gjort, dybt derude et vadested, påsejling i en uudholdelig verden. Underligt som farven vender tilbage til steder, der ikke findes. Den er som planker, der stables for regn. Ingen beboede stedets gråzone, før den karabinrøde farve sladrer. Alt er stille nu. Og det er jeg også. Og så skal vi have en ganske kort introduktion fra kunstnerne, hvor de fortæller om, hvad det er, de gør og hvorfor.